Jeg var overrasket, da jeg hørte, at det var en form for nationaldag i dag. Og hvilken en det er, for hvis du kigger i kalenderen, så er jeg ikke sikker på, at den står der. Men hvis du kigger med på Kanal 5, så vil du finde ud af, hvilken nationaldag det er i dag. Og i øvrigt, hvorfor der står en pølsevogn ude i vores gård herude foran Vågn Op studiet. Så håber vi, at vi har lang ledning på mikrofonen. Vil I med, Ditte og Lars? Så prøver vi lige at hive løs her. Det er fordi, at i dag er der altså national hotdogdag. Nu er der lyd. Sådan, så er vi hernede. Hvorfor skal hotdoggen have sin egen dag? Kan du svare os på det? Ja, mig? Ja. Ja, selvfølgelig kan jeg det. Det er jo fordi, der skal ske noget nyt inden for pølsevognsbranchen, og vi skal have en renaissance. Der har jo været nedgangstider i mange år for det. Og nu skal vi have det op at køre igen, og vi skal have nogle nye spændende produkter ind. Så du kan se, det er et nyt brød, det er med klid i, ja. Og jeg laver mange ting selv. Og så har vi valgt at lave national hotdogdag. Det er virkelig god agurksalat, den her. Ja, den er rigtig god. Hvad, ideen, altså i dag fejrer det som en stor hotdogspisningkonkurrence kl. 12, startede inde på Axels Torv. Og der kan folk komme og købe gode hotdog og tage tid. Så har vi vores konkurrenceleder Henrik, og han står for at tage tid. Henrik, man skal spise to hotdogs på tid. Ja. Hvor hurtigt regner med, at folk kan klare det? Ej, ja, de skal i hvert fald inden for et minut, for ellers får de jo ikke en chance i finalen, og der er jo super præmier. Så det er bare fuld skrue på, det er en rommedal og så afsted. Det er en stor, altså det er mange forskellige præmier, man kan vinde. Hvad er det, ovnen er varm? Hvad er det bedste, man kan vinde? Jeg synes jo, noget af det bedste, man kan vinde, det er naturligvis masser af remedier, så man går hjem og laver sin egen hotdog i haven. Vi skal vågne op med ny musik, og det betyder så, at vi har Nadia Nikolajeva stående her over vores musiknørd inde. Godmorgen, Nadia. Velkommen. Godmorgen. Lad os starte med at tjekke ind på Roskilde, hvor man jo så blandt andre kan opleve Gorillaz, som er et af hovednavnene i år. Det bliver så spændende at se, hvordan Gorillaz vil optræde, fordi før der har de jo optrådt med sådan noget hologram. Sådan noget 3D på scenen. Men med det her nye album, Plastic Beach, som i øvrigt er fremragende, det skal man altså købe, inden man tager på Roskilde, der er de begyndt at optræde uden noget som helst. Kun med nogle videoer i baggrund, men der kan man altså se folkene bag, altså alle musikerne. Ja. Så man ved, hvem det er, der står bag Gorillaz. Så kan vi hoppe en tur til Skanderborg Festivalen og en eksklusiv koncert, fordi det bliver nemlig en af de få gange, hvor Anna David optræder i løbet af sommeren. Tilbage på engelsk, Nadia. Ja, og jeg er så vild med den her sang. Jeg har hørt den i går på repeat så meget, at altså, jeg tror, at min hjerne har taget lidt skade. Det er helt vildt. Anna David er jo aktuelt med et nyt album i oktober, så jeg tror, der er stor chance for, at her på Skanderborg, der kan man høre noget af hendes nye materiale. Spændende. Og det har været tradition i flere år, at Anna David har spillet, og hun er så glad for Skanderborg, der har hun ligesom valgt det ene sted at optræde. Skanderborg darling. Ja, og hun har 10 års jubilæum i øvrigt i år, kun 25 år gammel. Det er stærkt gået for Anna.